Jorden er et mærkværdigt sted, fyldt med mange forskellige mennesker. Jeg har stået her fuldstændig på det samme sted, lige så længe jeg kan huske. Det er også her på dette sted, at jeg for længe siden mødte børn for første gang. I alle disse år, hvor jeg har stået her, har jeg set de samme ting ske igen og igen. I skulle bare vide, hvad jeg skal lægge øre til. Der er mange mennesketyper, der hver dag går ind og ud af døren til skolen. Mennesker er åbenbart lige så forskellige som nat og dag, og de har lige så forskellige værdier. De mødes ofte her lige foran mig. Desværre virker det ikke, som om de formår at se hinandens værdier. Mennesker misforstår hinanden og til tider også sig selv. De spænder ben for hinanden. Ak ja, hvis der bare var nogen, der ville lytte. Nogle gange er det ret irriterende, når folk ikke kan se, hvis jeg mener noget seriøst. Til tider en engel, til tider en djævel. For mig er matematik volapyk, men i fodbold er jeg mester. Det er rigtigt, at jeg drømmer meget, men jeg drømmer om at være en anden. Desværre virker det ikke, som om de formår at se hinandens værdier. De har en tendens til at putte hinanden i kasser. Derfor er der mange smukke og spændende sider, der går tabt, nogle gange for evigt. Men sådan behøver det jo ikke at være. Det er vigtigt at bryde ud og tillade andre at gøre det samme. For vi skal kunne vise alle vores sider, så vi ikke for altid forbliver i de samme kasser. Hvis bare de ville lytte. Hvis væggene kunne tale, ja, hvis blot at jeg havde en stemme, ville de kunne høre mig og tage mine råd til sig. Jeg står jo lige her